Vi sponsor. Det betaler sig. Støt dig selv og dit lokale område. Vi ser og hører med over 600.000 mulige tv-serier. Derfor støt Tønder Nær TV. Tønder kan se frem til at huse de mest moderne kejlefaciliteter i Sønderjylland. Ja, muligvis også det nordligste Tyskland. Axel Brickhardt handlede biler på samme sted i industrikvarteret for år tilbage. I den anden ende af samme bygning ligger Tønders første fitnesscenter. Nu kommer der flere aktiviteter og helt sikkert også flere folk til. Klubberne er allerede ved at indgå aftaler, og banen skal jo bygges. Tønder Nær TV understreger, at kejlerskam er en sport og ikke bare et spil. Axel Brickhardt Rasmussen, vi befinder os i industrikvarteret her nord for Tønder by. Har målet sig op og har malet sig og hamret sig og skruet sig effektivt i disse dage. Hvad er det, der foregår? Jeg er ved at etablere kejlebaner i bygningen. Vi arbejder på fuld kraft både med strøm og maling og så videre. Jeg har selv påtaget mig alt malerarbejde. 70 liter er jeg oppe på i øjeblikket. Hvordan opstod den her idé? Ja, ideen opstod jo, fordi jeg kejler jo selv. Og så var der opstået nogle problemer med forpagteren og ejeren af de Tønders kejlebaner. Og i irritation over, at vi ikke kunne kejle, så fik jeg pludselig en lys idé. Nu kan vi om det er min bygning, er plads til sådan kejlebane ud og mål 31 meter, super. Og så gik jeg altid i krig med at se, om jeg kunne låne penge og alt det der. Det var lidt besværligt, men vi er kommet i gang. Og hvad er forventningerne så nu? Ja, jeg forventer jo jeg håber, at det bliver et tilløbsstykke, så vi kan etablere yderligere to kejlebaner. Holder I tidsplanerne for byggeriet? Vi holder tidsplaner 100%. Vi bliver muligvis færdige nogle dage før. Du lægger vægt på, at stedet skal være lyst og luftigt. Hvorfor det? Jo, altså jeg vil gerne have det så gemytligt som muligt, altså sådan man kan lide at opholde sig i lokalerne. Det stræber jeg meget frem efter, at det skal blive hyggelige lokaler. Og du har større planer for stedet her. Hvad går de ud på? Og er det på grund af de planer, du har haft besøg fra Hannover i dag? Ja, det er fra Hannover, det er, fordi jeg gerne vil have et tilbud på yderligere to kejlebaner. Og de er værd at kigge. Det er et par chefer fra fabrikken, der var her for at se, om arbejdet det skrev planmæssigt frem. Og de var godt tilfredse, netop der, at det blev færdigt før tid. Man siger, uden mad og drikke, du og helten ikke. Bliver det muligt at medbringe mad og drikke? Det må man gerne, ja. Ja, altså, der blev ingen servering, der blev ikke noget restaurant. Man må selv tage mad og drikkevarer med, og det blev også et lille køkken, der må frit benyttes. Hvornår opstod din egen passion for kejling? Ja, det er ved tilfælde for cirka 10 år siden, der blev jeg ved tilfælde medlem af en kejleklub. Jeg anede ikke rigtigt, hvad det var, men jeg er fuldstændig bitter af det. Jeg elsker at kejle. Det er ikke kun kejling, men det er ligesom meget det sociale samvær, vi har. Vi har det rigtig hyggeligt. Det er ligesom sådan en flok små loger, alle kejleklubberne, hvor vi kan diskutere og holde noget inden for vores fire døre. Det er rigtig dejligt. Må jeg spørge, hvor har du dyrket den sport? Ja, den har jeg dyrket i Tønders kejlebaner nede i Østergade. Valhall hedder de. Er det egentlig en sport? Selvfølgelig er det der en sport. Du skulle faktisk næsten have en bag i, kammerat. Hvordan opstod din passion for bowling? Skaler, kan og kejler? Det var ikke.
Jeg vil gerne vise dig her, hvordan indgangsforholdene er her i vores nye kejlecenter. Det skal hedde Brekart Kejling. Indgangen til kejlingcenteret bliver her. Og det bliver sådan, at man medlemmerne med en kode kan lukke sig ind her. Sådan, klik. Og døren er åben. Så kommer man ind her i, herfra, der bliver det er direkte det, vi kalder kejleafdelingen. Vi starter her med en garderobe, og så kommer det toilet. Det er ikke færdigt, kan du se, men det bliver det. Og så fortsætter det her ind i... Her der bliver det forlokalet til selve klublokalet. Og så har vi tænkt os at lave her et handicaptoilet, så det også er mulighed for, at handicappet kan komme ind her. Så har vi også planer om, at her skal det være sådan et lille te-køkken. Ikke et køkken, der man bruges til at kokkerere og alt sådan noget. Det bliver sådan et køkken, man kan lave sig en kop kaffe og... Med, hvor det er lidt service ude, man må kan låne. Forrummet her, det vil jeg lave sådan lidt hyggeligt, sådan at der kan kejlerne, når de kommer, inden de kommer ind til deres tid, så kan de sidde her og snakke og så videre. Når så først skal vi, de kejler, der i forvejen er færdige, jamen så... Nu går vi ind i det allerhelligste, og det er klublokalet, hvorfra man kan se direkte ned på kejlebanerne. Og de kejlebaner, det bliver de mest moderne i Sønderjylland, og ligeledes i en del af Nordtyskland, har jeg lige blevet fortalt fra et par chefer fra Spelmann, der var heroppe. Hvis vi går videre her, så kommer jo bordet ud, klubbordet, hvor man kan se, det bliver sådan lidt spidst, sådan alle kan se uden at skal bøje sig frem ellers. Og ved siden af her, der bliver det også et par borde med stole, sådan der kan være en 28 personer. De fleste af gange er det jo kun de her 8, 10, 12, 14 i klubberne. Så kigger herind, så er de jo fuld gang med at etablere kejlebanerne. Og jeg er jo lige så spændt som de fleste, hvordan de bliver. Nu da det skulle være de mest moderne, så burde jeg jo heller ikke kende dem jo. Men det er sådan set de planer, vi er i gang med. Du kaldes og kalder dig selv Brekart. Hvad er det for noget med Brekart? Ja, Brekart det opstod, da jeg startede min egentlige forretning her i 1970. Jeg havde en kammerat, der sagde, nu skulle du ikke kalde det noget med tønder, ditten og datten, sagde han, du skal have noget smart. Og så kommer man flere forskellige forslag. Brekart, bremser, koblinger, Axel, Rasmussen, tønder. Derfor. Tak for ordene. Held og lykke med projektet. Tak skal I have. Det synes jeg, du skal sige, fordi I har været om at kigge på.
Bliv sponsor. Det betaler sig. Støt dig selv og dit lokalområde. Vi ser og hører med over 600.000 mulige tv-serier. Derfor støt Tønder Nær TV.